at der er problemer med lyden under indslaget. Når køleskabet er tomt, falder mange for fristelsen til at rive knoglen og ringe efter en pizza. Men der findes faktisk over 30 pizzerier i Aalborg og Sundby. De har rystet til posen udvalgt 4 helt tilfældige og indkaldt et smagspanel til at fælde dommen over dem. Vores panel består af Trine Skov, direktør for Aalborg Kongres- og Kulturcenter, Rasmus Haagensen, håndboldspiller fra Vadum, og endelig amtsborgmester Orla Hav. Vi har købt 2 frokostpizzaer hos hvert af vores 4 teststeder. En standardpizza med skinke og en tilsvarende med oksekød. Vores første teststed er Pizza King her på Hobrovej. Panelet hviler sine klubske øjne på herlighederne, men reaktionen er ikke overvældende. Du er ikke imponeret? Nej, det er ikke meget af det her. Jeg tror ikke, vores er eneste uden endnu. Vi bad vores panel om at give hver pizza op til 5 pizzahuer, altså maksimalt 10 huer til hver pizzeria. Her er resultatet for Pizza King på Hobrovej. De 2 frokostpizzaer kostede i alt 58 kroner og høster beskedne point, henholdsvis 4, 4 og 5 pizzahuer. Så gælder det 2 tilsvarende pizzaer fra teststed nummer 2. Denne gang faldt valget på Stavrots Pizza i Rebervendsgade. Lidt rød, som den første. Vi tæller lidt ned, så kan man følge der. Have været gemt lidt længere, så det betyder selvfølgelig også noget. På min mening, så er det her den bedste indtil nu. Her er resultatet for Stavros Pizza i Rebervendsgade. De 2 pizzaer kostede i alt 70 kroner og scorer pæne karakterer 7, 6 og 6 pizzahuer ud af 10 mulige. Så gælder det 2 pizzaer fra teststed nummer 3. Denne gang er vi på Kastedvej, hvor KN Pizza og Kebab holder til. Men den er ikke dårlig. Det kunne jeg ikke sige. Den er pizza. Jeg synes også, det er samme KN Pizza og Kebab på Kastedvej tager 60 kroner for 2 frokostpizzaer. Panelet er splittet i bedømmelsen 5, 6 og 7 pizzahuer ud af 10 mulige. Så nærmer vi os afslutningen på vores rundtur i Aalborgs pizzaverden. De sidste 2 frokostpizzaer, de kommer her fra Pizzaland, der ligger i Færøgade. Den er ikke dårlig, det der. Nej. Hvis man skal give en høj kvalitet, så tror jeg, det er det vigtigste, det er Pizzaland får gode karakterer, især for Rasmus Haagensen, og det er også værd at lægge mærke til, at frokostpizzaerne er særdeles billige. Så er det blevet tid til at se på dommerpanelets samlede vurdering af de 4 pizzeriaer. Når pizzahuerne bliver lagt sammen, løber Pizzaland med sejrspalmerne, og med en pris på 44 kroner for 2 frokostpizzaer, er det ovenikøbet også det billigste sted. Pizza King slutter på sidste pladsen, men der er tæt løb mellem de 4 steder. Vi får pizza, det ligger tæt på, og jeg tror også, det har noget at gøre med atmosfæren af stedet, de personer, der står bag, og de er en identitet, som man skal have, enten man ringer eller man møder op i butikken. Det er ikke så stor forskel, som man kan sige, at her vil jeg ikke gå ind, eller her vil jeg absolut ikke. Jeg tror det ikke, og det har noget med geografi at gøre, om det er det ene sted eller andet, det tror jeg. Som de har smagt i hvert fald, er de billige. Så fik vi altså afsløret, at pris og smag ikke nødvendigvis hænger sammen, når det gælder pizzaer.